Hej, Rasmus. Vi har lavet den her aflevering, som vi skulle aflevere i dag, og så vil jeg lige starte med at præsentere de svingstater, vi har valgt. Vi har valgt Arizona, og så har vi valgt Nevada, og vi har valgt Georgia, og vi har valgt Pennsylvania. Ja, og dem har vi altså valgt, fordi at det var nogle af de svingstater, som, ja, det vidste vi så ikke dengang, men førhen, eller tidligere, der havde de stor betydning for, hvem der ville komme til at vælge valget. Yes. Ja. Færdig. Mm. Okay, så har vi vores forskellige meningsmålinger, og så har vi jo lavet nogle beregninger. Ud fra vores beregninger, der kan vi jo konkludere, at Joe Biden har fået de fleste stater, altså vundet flest stater og stemmer i de svingstater, vi så har valgt. Og det er jo blandt andet, fordi der er et topartisystem, altså i USA, som går ud på, at man får flere talt i en stat, eller og så på den måde vinder, fordi man har vundet flest stater. Og det er altså det der, the winner takes it all. Yeah. Og det foregår gennem valgmandskollegiet. Yes. Ja, og så er vi ved jo alle sammen, at Joe Biden han er republikansk, og dermed er konservativ. Og det vil så sige, at han går for det meste ind for proportional og lav skat. Han går ind for private velfærdsforsikringer, klimaforandringer med mere. Hvilket de fleste selvstændige borgere i USA ønsker. Eller i hvert fald så ønsker de dem mere end de tiltag, som Donald Trump han står ind for. Yes. Og derfor er han jo så blevet valgt. Ja, og så har vi, at partierne i USA, de består af grupper af personer med en mere eller mindre konvergerende synspunkter. Altså man støtter en bestemt person og ikke et parti, ligesom man for eksempel kan gøre i Danmark. Og så er der et stort ideologisk spænd i de amerikanske partier. Ja, og der er ligesom størst sandsynlighed for, at Biden han vinder, fordi at på grund af så de tiltag, han står inden for, såsom pro-life, altså hvor Biden han mener, at det blandt andet er op til kvinder selv at beslutte, om de vil foretage en abort eller ej. Ja, og også bare det der med patriotisme, hvor Biden har det her fædrelandskærlighed, og ligesom ser USA som en stor nation, hvilket gør, at de ligesom føler, altså borgerne føler, at de er med i det her fællesskab. Ja, og det siger han også i sin tale, hvor han nævner, at der hverken er røde eller blå stater, men der er United States. Ja. Og så har vi vores beregninger her. Vi har lavet dem på GeoGebra. Nu zoomer jeg lige ind. Og så har vi gjort det, at vi har taget antal likely voters, og så har vi divideret det med 100, og så har vi ganget det med den procent, hver enkelt kandidat har fået. Så for eksempel her, der har Joe Biden, det kan vi se lidt længere op her, er der 610, der er blevet spurgt. Så vi har taget de der 610, og så har vi divideret med 100. Og så når vi har skulle regne Joe Biden ud, så har vi divideret det med 50. Og så kan vi se, at hans nedre grænse det er 0,46, og hans øvre grænse er 0,53. Og så hernede ved Trump, der har vi gjort det samme. Vi har stadig de der 601 eller andet, og dem har vi så divideret med 100. Og så har vi ganget dem med 47. Og så kan vi se, at Donald Trumps nedre grænse er 0,43, og hans øvre grænse er 0,50. Og det giver altså Joe Biden et forspring. Og så og jeg vil også sige, det der med pro-life, grund til, at der også er en større sandsynlighed for, at Biden vinder, fordi at han jo gerne står ind for, at kvinder selv har mulighed for at bestemme, om de vil have abort, i modsætning til Trump, der jo er imod det. Ja. Ja. Og så det her op, det var i staten Arizona, så har vi også ved Nevada, og der er der 1442, der er blevet spurgt. Så der har vi altså bare taget de der 1442 og divideret det med 100. Og så har Biden, han har fået 51% af stemmerne, så det har vi ganget med 51. Og vi kan så se, at Joe Bidens nedre grænse, det er 0,48, og hans øvre grænse er 0,53. Og det samme har vi gjort med Trump, så vi har taget de 1442 gange 100. Nej, divideret med 100 og så gange med 44. Og det kan vi se her, at hans nedre grænse det er 0,41, og hans øvre grænse er 0,46, og det er så i procent. Og det giver altså Joe Biden et forspring i hvert fald 2 af staterne, og faktisk også alle stater, vi kommer igennem her.
som jeg lige kan vise her. Det var Joe Bidens, og så her. Donald Trump, han havde et forspring i Georgia, men det viste sig så, det var ikke rigtigt. Yes. Har I mere, Pia? Nej, det var bare det. Jeg håber, du nød vores aflevering, Rasmus. Hej hej. Hej hej.